Vogn, ikke? Jo, og slankevogn. Så dummer mig. Hvad skulle vi til? Navnlandskov i Nitter til Jørgen Bjarne 0225 og 0295 i Nejder. Hvem må holde ned? Jørgen Bjarne, Nitter, Nejder 30, 23 og retning Ydelse, det er til spørgsmål. Hvem vil køre? Det kan du godt få lov til, så. Nej, jeg vil da godt blive fri. Hvad med dig, Christian? Vil du køre? Jeg har ikke kørekort. Så kan du køre, Claus. Nå, så kører jeg. Jeg kan jo ikke undgå det. Det er kun 2 bag på ryggen. Er der gået nogen ind i renvogn? Er der gået nogen i redningsvognen? Vil du, der er nogen inde i redningsvognen, Henrik? Lige kom ind. Nå, der kan du ikke svare. Mangler der nogen? Hvad? En mand, tager du det ene, eller skal jeg gøre det? Jeg tager tombogen. 55. 55.